Hvem har gjort noget, hvis orkerne kom hen og slog os ihjel? Ja, det havde været pisse irriterende, især hvis det var en mand, ikke? Jo. Det var en fredag, det er næsten ja, det værste. Jeg var sent, bare jeg slået skide meget ihjel og lov. Ej, du må finde bedre undskyld. Det kan jeg jo bare, jeg har ikke en del eller noget. Ja, men han slog det af meget, mand. Jeg siger ikke noget. Jeg har slet ikke sagt noget. Hvem har gjort noget, hvis orkerne kom hen og slog os ihjel? Ja, men han slog det af meget, mand. Hvem har gjort noget, hvis orkerne kom hen og slog os ihjel?